Godt så. Vi er taget til fodbold nede på Lejre Stadion, hvor vi er nede og overvære U15 spille deres første kamp på sæsonen. Men hernede møder så 3 friske drenge fra U14. Og jeg kan starte med at spørge Simon. Simon, hvordan er det at spille fodbold nede i FC Lejre? Det er fedt. Der er godt kammeratskab. Ja. Hvordan kan det være, at Alexander, hvordan kan det være, at du synes, at det er fedt at komme hernede? Altså, vi er jo lige begyndt at træne 3 gange i måneden. Det er meget dejligt, for så bliver man jo bedre og sådan noget. Og vi er alle sammen venner hernede. Og ja. Vi er også, lige fordi vi træner med 02'erne, så er vi også blevet venner med dem og sådan noget. Ja. Det er godt at høre. Og Niklas, du går jo ikke i skole hernede i Lejre. Nej. Du går i skole i Osted. Ja. Hvordan er det at gå i skole i Osted? Altså, det er fedt, fordi så har du dobbelt så mange venner. Det er godt, Niklas. Men hvad har du forventninger til sæsonen her? Hvad skal der ske sådan her de næste par måneder? Vi skal selvfølgelig vinde en masse kampe og få noget god fodbold. Ja, det lyder godt. Ja. Det glæder jeg mig til som træner at se i hvert fald. Og hvad tror I bliver forårets højdepunkt, hvis jeg skal spørge jer en af gangen? Hvad bliver dit højdepunkt, Simon? Det gør det da. Hvad med Alexander? Ja. Og hvad skal der ske i Prag, Niklas? I skal simpelthen have den store pokal med. Det er godt. Jamen, held og lykke med dig, drenge. Tak. Vi ses. Ja. Hej.